Altså magt er noget, der er der, uanset om man kan lide det eller ej, og uanset om man vil tale om det eller ej. Altså magt er ikke noget, der forsvinder, fordi man ikke vil tale om det, eller fordi man ikke vil se det. Magt udøves af dem, der har vilje, evne og lyst til at udøve magt. Det, der er det grundlæggende problem for et samfund som det danske, det er at sørge for, at dem, der udøver magt, det er, lad os kalde det, ordentlige mennesker, der vil gøre noget godt for det danske samfund. Og vi ikke ender over i grøften, som man nogle gange ser, at det bliver, hvad skal vi kalde det, onde eller negative personer, der får magt. Magt er viljen til at fortælle folk, hvad der er nødvendigt for at løse nogle problemer og styre samfundet og have styrken til at få det gennemført. Ansvar igen. Vilje, evne til at gøre det. Pligt til at gøre det. Pligt til at arbejde for det, man mener, der er det rigtige. Vedkende sig det. Stå ved det. Erkende det. Åbent, gennemsigtigt, klart. Jeg er ikke noget imod at tale om magt. Jeg er ikke noget imod at udøve magt. Fordi det er der. Og jo mere klart man vedkender sig, at magt er noget, der er der, og at man udøver magt, jo mere acceptabelt er det for omgivelserne. Du nævner det her med, at hvis der kommer onde mennesker til magten. Hvad tænker du der? Jeg tænker først og fremmest på mennesker som Hitler i det ekstreme, altså Hitler, Stalin osv. Og jeg tænker også lidt mindre kraftigt selvfølgelig. Jeg tænker på populistiske personer, ikke? Altså politikere, der går ud og fortæller befolkningen alt muligt, der kan opnås. Flygter fra ansvaret, forstået på den måde, at man siger, ja, vi skal skære ned på de offentlige indtægter, og så skal vi forøge den sociale velfærd, hvad enhver kan sige sig selv ikke kan lade sig gøre. Folk, der mere eller mindre taler imod globaliseringen i en tidsalder, hvor Danmark bliver mere og mere globaliseret, uanset hvor vi kan lide det eller ej.